vores rundtur rundt i Sverige er vi nu kommet til Bokskogens golfklub. Selv Seve Ballestero har været her og spillet det her fantastiske anlæg. 36 huller i hjertet af Skåne. Og så er der også mulighed nu for at bo på banen helt op til 12 personer i deres hus lige her ved siden af. Men lad os hoppe indenfor og så se, hvad Bokskogen har at byde på. Ellers så hold øje med Nordic Golfers, hvor du selvfølgelig får nyheder fra Bokskogen og gode tilbud. Golfvenner, Bokskogen er og bliver bare et besøg værd, hvis turen går til Skåne. Klubhuset ligger her. Driving rangen lige om på den anden side. Og prøv lige at se hul 10. Fuldstændig magisk herude. 110 meter herfra. Lad os se, om vi kan slå den derned. Sagt, Bokskogen er og bliver et besøg værd. Vi ses på Nordic Golfers, og så hjælper vi dig med golfture hertil.